Foråret er på vej, og det er tid til at få plantet nogle krydderurter ude på sin terrasse. Og jeg vil give lidt gode råd til, hvordan man får størst succes med det. Og for det første, så skal der være hul i den potte. Og så er det også en god idé at putte lidt sten eller potteskår eller liggekugler i bunden, så vandet kan drænne ud. Jeg starter med at putte lidt jord i bunden af potten, og det er bare noget jord fra en plantesæk. Det er lidt en blanding af noget sphagnum og kompost. De her store potter, de har godt med gødning med fra starten af, så man kan godt vente en lille måneds tid med at begynde at gøde. Rosmarin er rigtig god til kød på grillen, og til gin tonic, og til kartoffelpizza. Og timian, den er altså også rigtig god til kød og salat og alt sådan noget. Persille, den er perfekt til de nye kartofler. I april kan der også stadigvæk godt komme nattefrost. Så hvis det er sådan, at det bliver frost der, så skal den altså indenfor. Og ellers er det rigtig god idé at stille den sådan i læ for huset og tæt på muren, for der er der lidt varmere. Plus at vinden kan være rigtig hård ved sådan nogle planter. Og man kan sagtens klippe af den hele sommeren, og jo mere du klipper, jo flere sidegrene kommer der også på dem. Specielt rosmarin og timian. Og persillen kan man også sagtens klippe. Det bliver ved med at komme ned fra. Og så har du krydderurter hele sommeren.